har vi så Strong Nova. Skal du ikke ned? Og det kunne være sjovt, hvis den lige skvattede i. Det var jo ikke bare at stå og chikanere folk på en måde. Ja, bror, du ses du? Ikke noget med at fange alle fiskene, vel? Skal vi da jo? Vi skal nok fange alle fisk. Hej Alex! Du rammer mig! Det her er godt, fordi at hvis du er dårlig til at stave, så tag til Virksund. Lejehus til salg for kun 2.000 kroner. Billigt. Synes du ikke? De har også godt sikret låse i Virksund. Det er også en meget, meget god ting, så der ikke sker indbrud. Så glade er de for deres båd i Virksund. Prøv at se, de har valgt at kalde deres båd for Nitten. Sikke en skandale. Men man forstår det nu godt, når man ser på bådens udseende. Se, en dansk fragtmand! Og hvor sygt den! Hvad fanden laver du? Se det her. Det er levende sten. De er virkelig så glade for deres både, at de lader dem stå og komme levende sten op på. Hvorfor er det egentlig, du står helt stille og er helt nøgen, og så er du fuldstændig grøn? Er du meget gammel? Men du ser egentlig lidt ung ud. Hvad sker der for dig? Det var jo ikke bare at stå og chikanere folk på en måde. Se, så meget holder de af deres både i Virksund. De elsker dem simpelthen så meget, at de bekymrer dig om deres tænder. De giver dem simpelthen togskinner på. Prøv at kigge. Her kan I så se. Når Morten, han er tyndskid, så ser det altid sådan noget. Og hans lort, det er så lige så stort som de der sten. Det var jo ikke bare at stå og chikanere folk på en måde. Og derude kan I så se et eller andet, der ligner en... Det er en tømmerflåde, din idiot. Ja, en tømmerflåde. Er det en traktor? Er det en gravko? Hvad er forskellen? I Virksund forstår de virkelig at lege vandkrig. Det er ikke så godt, vi er blevet væk fra alle de andre. Synes du, det var det, Ulf? Jo.